Hej så sammen, i dag skal vi lave den her video. I dag der skal jeg simpelthen på sushi-restauranten med min lille søster Anna. Hende kender I nok. Hun har mange veninder, og I hører som skole. Ellers så har jeg min dejlige mor her. Men vi skal over, så skal vi over og spise noget sushi. Og jeg skal nok tage nogle billeder. Men ellers så vil jeg bare lige sige, jeg kunne vildt godt tænke mig, at hvis I nu skrev en video, som jeg måske skulle lave her i morgen, der kommer jeg måske til at lave min morgenrutine, eller så bliver det i overmorgen. Men det er noget, der tager lidt lang tid, så det er noget, jeg lige skal arbejde med. Men ellers, så husk også at subscribe min kanal og like mine kanaler, eller min kanal. Det kunne jeg blive rigtig glad for. Og igen, I abonnerer mig, jeg abonnerer jer. Igen, I skal bare skrive, hvad I hedder. Så, men jeg tager nogle billeder af sushi-restauranten og det vi spiser. Og måske også en lille bitte video. Det ved man ikke. Men på den video, jeg så laver derhen, der kommer der ikke lyd på. Så nyd videoen. Hej! Nu sidder vi simpelthen inde i restauranten, og jeg siger ikke noget. Jeg taler ikke så højt, fordi at der sidder nogen bag os, som der gider at høre mig sidde og lave en video. Så jeg kan desværre ikke lave sådan en, hvor der er helt stille, og så er der bare musik i baggrunden. Det kan jeg ikke finde ud af, så... Men jeg laver bare den her video, og vi har det hyggeligt. Vi sidder her, og Anna hun sidder og spiser, jeg sidder og spiser lidt mad. Jeg er ikke selv sådan noget. Altså en cola, og min mor hun sidder og spiser noget. Men ja, det ser lækkert ud, og jeg håber, I giver den her video et like. Jeg vil lige komme, så jeg håber, at den her video den får et like, og at I abonnerer mig. Det vil jeg blive rigtig glad for. Så yes, vi ses. Hej.